Ehsan Fajsa til UFC Hamburg. Jeg står her med Nicolas Dalby, som møder polsk-tyske Peter Sobotta lørdag aften. Og Nicolas Dalby, først og fremmest, tillykke med forlængelse af din UFC-kontrakt. Tak. Hvordan føles det at få skrevet under på kontrakten her, før du kæmper din sidste kamp på din oprindelige kontrakt? Jamen, det føles rigtig fedt. Jeg vælger at tage det som et tegn fra UFC's side om, at de gerne vil have at blive hængende. Selvfølgelig skal jeg fortsat levere i mine kampe, men jeg tager det som et positivt tegn. Havde du forventet det? Nej, det havde jeg faktisk ikke. Jeg havde nok forventet, at de ville vente til efter, jeg havde kæmpet den sidste kontrakt på min kamp, eller den sidste kamp på min kontrakt. Fjerner du noget pres fra dine skuldre op til den her kamp, at du ved, at du har selvfølgelig nogle kampe på din nye kontrakt, sådan så det ikke er ligesom alt eller intet? Nej, det føler jeg egentlig ikke, fordi der er jo stadig nogle klausuler i kontrakten, som stort set gør, at UFC egentlig kan fyre mig når som helst. Så det gør jo selvfølgelig, at jeg stadig skal præstere i mine kampe, og hvis jeg taber den her kamp, så er jeg 2 nederlag i træk, og det plejer at ligesom være der, hvor de cutter folk, så nej, jeg føler ikke større eller mindre pres af den grund. Din sidste kontrakt var en 4-kampskontrakt. Hvad med den her? Det er det samme. Det er også en 4-kampskontrakt. Yes. Lad os før vi kigger frem imod din kamp imod Peter Sobotta, lad os lige kaste et blik tilbage, hvor du mødte til UFC Zagreb Zach Cummings, hvor du fik dit første professionelle nederlag. Ja. Hvad gik der galt i den kamp? Jeg ved ikke, om der gik noget galt i selve kampen, men det, jeg tror, der gjorde udslaget, det var, at jeg mentalt ikke var der, hvor jeg skulle være. Jeg havde ikke den selvsikkerhed, man skal have for at gå op i et bur og kæmpe i verdens største liga. Og det var en masse små ting, som bare akkumulerede og gjorde, at mit hoved ikke lige var der på dagen. Var der noget forud for kampen, lad os sige nogle skader eller nogle andre ting, som gjorde, at du ikke var, som sagt, der helt klart lige præcis den dag? Nej, der var ikke rigtig nogen skader. Og som sagt, så var det en masse små ting, der ligesom akkumulerede. Så du ved, det var sådan lidt hister her, hvor alle de ting skulle jeg få tweaked, så jeg kunne gå op i buret og levere en bedre performance. Og det har vi gjort den her gang, så jeg har det rigtig dejligt. Har du set kampen imod Zach Cummings? Hvis ja, hvor mange gange har du set den indtil videre? Jeg har set den et par gange, og det var, som jeg huskede kampen, så der var ikke rigtig nogen overraskelser der. Og det jeg også sådan kan se på mig selv, det er igen manglende selvsikkerhed. Har der været noget teknisk, som du har taget med derfra, udover den manglende selvsikkerhed, som du vil tage med ind til den her kamp imod Peter Sobotta? Ja, det har det helt klart været, og det vil jeg helst ikke gå for meget om. Så men der har været nogle tekniske ting, jeg har kigget på også, selvfølgelig. For det var ikke, selvfølgelig kan altid blive bedre, og der var helt klart nogle tekniske ting i den kamp, udover de personlige og sådan mentale ting. Så det har jeg også forbedret på. Var der noget anderledes ved det, fordi det var som sagt dit første professionelle nederlag i din professionelle MMA-karriere. Hvordan var det sådan umiddelbart efter kampen mentalt at lide sit første nederlag, men også her i dag, flere måneder senere? Jamen, det har ikke rigtig påvirket mig særlig meget. Og det er nok også, fordi jeg i lang tid er blevet hypet som ubesejret kæmper, og derfor har jeg altid sådan arbejdet med tanken om, at min næste kamp kan blive min næste nederlag. Ikke fordi jeg forventer, det sker, eller fordi jeg sådan håber på det på en eller anden mærkelig måde. Men det har bare gjort, at jeg sådan har gjort mig klar på, at det kan ske, at det er en mulighed. Ligeså vel som jeg kan vinde en kamp, så kan jeg også tabe den. For MMA er jo sådan en sport, hvor det hele kan ændres på få sekunder. Så det var nederen, men det ramte ikke så hårdt, som jeg kunne have frygtet, det gjorde. Og det tror jeg netop var på grund af, hvordan jeg har arbejdet med muligheden for, at det sker, inden at det skete. Og dermed ligesom mentalt var klar på, hvordan det måske kunne føles, hvad folk vil sige til det. Så ja, det var ikke så slemt egentlig. Du møder Peter Sobotta, en fighter, som du rigtig skulle have mødt for nogle år tilbage, hvor det så alligevel ikke blev til noget. Hvordan ser du den her kamp, og hvordan ser du Peter Sobotta som fighter? Jamen, det bliver sjovt endelig at møde ham. Som sagt, så skulle jeg møde ham for 3 års tid siden til MMA-attack i Polen. Og han trak sig ud med en skade. Og det er vist ikke første gang, han har gjort det for en kamp. Så det bliver sjovt endelig at skulle møde ham og ligesom se, hvordan den kamp den kommer til at foregå i dag. Hvordan ser du hans tekniske færdigheder i forhold til dine? Hvor vil du vurdere dig selv som værende stærkere, og hvor ser du hans svagheder og styrker? Jamen, jeg ser helt klart hans styrke i hans grappling. Han er en rigtig, rigtig dygtig grappler, sortbælte brasiliansk jiu-jitsu.
Og har et unikt game på gulvet med nogle finurligheder, som man ligesom skal passe på. Men ja, hans store svaghed, så hans striking og hans brydning. Så han har sådan en ud af de 3 hovedelementer, man ligesom helst skal have for at være en well-rounded fighter. Og der føler jeg måske, at jeg ikke helt er på samme niveau grappling-mæssigt som ham, i hvert fald ikke på papiret. Men jeg føler, at min striking og min brydning er væsentligt bedre end hans. Din gamle træningsmakker, Mikkel Parlo, har taget turen til Tyskland og har fået betalt et 14-dages ophold på ligesom at forberede Sabota i kampen mod dig. Hvordan har du det med det, når en gammel træningsmakker, men også en anden dansker forbereder Sabota på at kæmpe imod dig? Jamen, hvad skal jeg sige til det? Altså, det er jo hans beslutning, og hvis han har det fint med det, så er det fint med mig. Altså, det ændrer ikke noget for mig. Det er ikke noget, der går der på eller noget som helst. Vil du have gjort det samme? Nej, det vil jeg ikke. Okay, lige en sidste ting. Vi har de danske fans derude. Er der lige en sidste ting, en sidste melding, du lige vil give til de danske fans? Ja, selvfølgelig. Først og fremmest tak for støtten. Det er virkelig dejligt at mærke, hvor meget støtte jeg har fået derudefra, især efter mit sidste nederlag. Og også tak til alle dem, der både kommer herned og ser eventet på lørdag, men også alle dem, der følger med derhjemmefra. Det betyder virkelig meget. Tak. Og held og lykke på lørdag. Vi ser i hvert fald frem til det.